piger er vi klar til nu. Det er vi nemlig. Vi starter med pigerne nummer 3 med en kast på 42 meter og 82. Det blev Nana fra Højdevangen Skole. Og vi har stadig vores olympiske sølvvinder, Marie Holten Poulsen, til at hjælpe os med at overrække præmierne. Nummer 2 med et kast på 44 meter og 19. Det blev Mille fra Katrinedal. Og hun har kæmpet, og hun havde rigtig ondt, men hun ved, at det tæller point til skolen, så hun kæmpede sig videre. Og nummer 1, og skoleolympisk mester i boldkast for 5. klasser i ny olympisk rekord med 56 meter og 35. Emilie fra Langelinjeskolen. Helt fantastisk. Nu vil jeg simpelthen starte med guld her. Er du klar, at du har kastet 12 meter længere end den gamle rekord? Ja, nu. Hvordan kan det være, at du kan kaste så godt? Jeg gør så meget. Så man lærer den der teknik. Er du godt klar over det der med 35 grader og helt op i luften, og så flyver du væk? Men det vidste du så nu. Men for øvrigt er det samme teknik der, I øver med at kaste hold. Men kunne du godt bruge noget af det, du øver i håndbold? Ja. Det er det, du gjorde? Ja. Okay, er du langkaster ellers også på håndboldhold, eller nogen, der kaster ellers en shooter på håndbold? Nej, jeg kan ikke. Okay, så er det jo faktisk, vi får her i dag. Bronzemedaljen kaster du altså også helt vildt langt, og der er jo forskel også. Du er jo lidt lavere. Men hvordan gik det dig i dag? Du var glad for alle dine kast? Ja. Hvordan er det ellers gået? Godt at se, at du skamlen her, og du kaster også helt vildt langt. Hvordan gik det dig? Okay, jeg har ikke stadig. Og så efter et af kastene, der var du løbet over som rocker. Hvad skete der? Det kom bare igen. Du så du bliver bare hjem, så du kommer tilbage til hurtigt muligt. I hvert fald tak til jer 3 og tillykke med prisen. Lad os give dem en kæmpe hånd. Så skal vi have boldkast drenge med et kast på 54,2. Benedikt fra Langelinjeskole. En bronzemedalje. Og nummer 2 med et kast på 55,35. Magnus fra Kirkebjergskole. Sådan her. Tillykke. Og nummer 1 med ny olympisk rekord. Det blev Mads fra Hyldebjergskole. Og han kastede 58,62. Næsten 10 meter længere end den gamle rekord. Wow! Så det var både blandt pigerne og blandt drengene her. Du kastede 10 meter. De kvindelige modstykke, hun kastede på 9 meter. Så du har altså slået med 10 meter der. Hvad er der sket fra år til år her? Hvordan kan man forbedre så meget? Det ved jeg ikke. Så det er masser af træning. Var det over sidste år? Ja. Prøvede du boldkast? Nej. Det gjorde du ikke. Det skulle du nok have gjort. Du har et kæmpe selv. Tak. Tillykke med det. I hvert fald med guldpladsen. Tillykke med 3. pladsen. Det var flot. Tak. Godt gået. Er du kasteren til daglig? Nej. Nej, er du kastet til snibbold? Ja. Så ved du, hvad det handler om. Det er rigtig, rigtig godt. Søl, er du så lidt ked af, at vi står deroppe? Nej, jeg stod der sidste år. Så derfor kan Mørkelsen have været i det. Men der var han jo ikke engang en deltager. Nu er han blevet deltager og skubbet dig. Og slået 10 meter af din rekord. Det kan jeg ikke til. Det gør vi heller ikke og snakker heller ikke videre om det. Men nu vil det være for dig, der er indskrevet som rekordindhæver, og du bliver lige ved at vinde. Skidt med det. Skidt med det. Sådan er det sport. Tak for det, klap lige af medaljetagerne her. Og så skal vi altså lige kigge ned på starten, fordi nu er det 60 meter finale for drengene her i 5. klasse. Så skal der hæves. Det ser godt ud. Okay, de starter allerede. Der bliver spurgt godt til.
svært at se her. Det er spændende at finde ud af, hvem der gik først i målet her. Ja, og om et lille øjeblik, så skal vi have endnu en finale, og det er stafet 10 gange 60 meter på bane 1. Han fik en dårlig start. Der hedder bane 1-2, der skal vi se skolen ved sundet. På bane 3-4,